Hej og velkommen til min lille fremlæggelse om vand, og det er Freja, der snakker, og det her, det er kemi. Jeg vil starte med at snakke lidt om vandmolekylens opbygning. H2O er en kovalent binding, da et oxygenatom deler 2 elektroner med 2 hydrogenatomer, for at opnå en elektronkultur ligesom neon. Hydrogenatomet deler samtidig en elektron hver, så den opnår en elektronkultur ligesom helium. Og de vil gerne ligne de andre i det periodiske vil gerne ligne de her ædelgasser, som står i hovedgruppe 8. H2O er et dipolært molekyle, og det finder man ud af ved at regne delta ud. Og H har en værdi på 2,1, og O har en værdi på 3,5. Og når man så har regnet det ud, vil det så svare til, at den er polær, fordi den har 1,4. Den er dipolær, fordi at H bliver trukket en lille smule op mod O, fordi O er centrum. Vand har også nogle fysiske egenskaber, og det er, hvis vand kommer under de 0 grader, vil det blive til en fast form, nemlig is. Og hvis vand kommer op over de 100 grader, vil vand gå fra flydende form til en gasform, på grund af at den fordamper. Ionforbindelser i vand. Ionforbindelser er enten positive eller negative ioner. De bliver tiltrukket af hinanden ved, at deres modsatte ladninger bliver tiltrukket. I vand er opløsningen af et stof af massen af den mængde stof, der kan opløses i den. Det vil så sige, at forskellige salte har forskellig opløselighed, som måles i gram per 100 ml. Hvor der er nogen, som er tungopløselige, det vil sige, at de laver bundfald, mens andre er letopløselige og er lette at opløse i vand. Man finder ud af, hvilke ioner, der er lette eller tungt opløselige, ved at kigge på det skema, vi har fået udleveret, men også det skema, som jeg har puttet ind i mit diashow. De 3 ioner. Jeg har fundet ud af, at jorden har en minusladning, hvor det bliver svært for NH4+ at undslippe, da den bliver tiltrukket af jordens negative ladninger. PO4 3- har også svært ved at blive udvasket fra jorden, da den er lettere ved at blive tungopløselig. Mens NO3- hverken bliver tungt opløselig, fordi den ikke har mulighed for det, eller så har den heller ikke mulighed for at blive tiltrukket på grund af dens negative ladninger. Så de to vil frastøde hinanden i stedet for. Ja, det var så det fra mig. Ja, vi ses til næste fysiktime. Hej hej.